Kenneth går efter den kvarte million. Lad os se, om han klarer alle udfordringerne i det perfekte minut om lidt. Klokken 20 besøger vi familien fra Bryggen for sidste gang i denne omgang. Og klokken 21 tyr Patrick Jane til ufine metoder for at fange en seriemorder i The Mentalist. What's that mean? Programmet blev præsenteret i samarbejde med Ipren. Ej, dejligt, de tager det gamle med. Programmet præsenteres af Peter Kører Ikke Før Det Virker. Flydende Ariel, nu forbedret. En ny formel med mere kraft til at bekæmpe pletter i hver eneste vask. Ny flydende Ariel. Nu med mere kraft til at bekæmpe pletter. Nede i fru Hansens gælder. Der er lidt nu ordentligt. Mor og far driller. Sig bare, du prøvede at hjælpe. Her. Et pust, så er du klar igen. Klar igen næsespray giver luft, når næsen er stoppet. Og den kan du også hjælpe. Husk, at hjælpe er at købe god medicin til en god pris. Men kun på apoteket. Pukkenbrød med fuldkorn er noget helt særligt. Så lad os lige gå lidt tilbage. For selvfølgelig er det lækkert til madkassen og perfekt til morgenmad, men det vi elsker mest er smagen af vores saftige og friske brød. Pukken bærer med kærlighed. Som noget helt nyt har Bilka indført garanti på alle varer i hele avisen. Det vil sammenligne alle vores tilbud med konkurrenternes. Og skulle nogen mod forventning være billigere, så sætter vi selvfølgelig prisen ned. Tag for eksempel til kun 16,95 per pakker Pampers Baby Dry til kun 175 kroner. Resten skal opleves. Bedste TV-kanaler fra kun 199 om måneden til 0 kroner. Men ikke nok med det. Vælger du mellem eller fuldpakke fodbold med web-tv til 1-1. juni, så du se tv på din PC. You see? Mere ud af skærmen. Pink Lady. Så meget mere end et æble. Det er råt. Og lige på når Danmarks vildeste familie vil tilbage. Der har vi en af vennerne. Bøsserøv. Han bliver sur, så jeg er god igen 5 minutter efter. Så er mig og kasserne klar. Jeg synes, jeg er vildt bladret. Jeg synes, jeg er pisse fed person. Hvad med den her? Se her. Jeg har rigtig meget stolthed. Ærligt, jeg kunne sgu godt tænke mig at kunne stå på ski. Kæft, hvor er jeg sej, men... Ej, jeg har ondt i min arm, jeg har ikke mere. Normalt sikkert. Men hvad normalt? Prøv at se der. Jeg skal også have lavet fantomer. Pixie! Kom så. Vi er lidt tosset, tror jeg. Vi holder sammen, vi passer på hinanden. Familien fra Bryggen. Ny sæson. Masterchef er tilbage. Større, bedre, sjovere. 34 kendte. Fit for fight. Lærer mandag den 20. februar kl. 19 på T3 eller på viaplay.dk. Der er ikke ret meget, der kan ryste Kenneth. Hverken bordtennisbolde, garnnøgler eller tændstikæsker. Her i det perfekte minut. Det perfekte minut præsenteres af Supertips fra Kims, når du er sulten for sjov. Nogen kalder dem almindelige danskere. Vi kalder dem for moderne krigere. I stuer og haver i hele Danmark er der blevet træ og udødelighed. Kun de nu, som står udfordringerne igennem og klarer tidspresset, kan forlade studiet med 250.000 kroner.
Men husk. Du har et minut. Tiden står aldrig stille.